Vi er i Alsace, og jeg står ved den hellige kilde ved Mont Saint-Odile. Det er et meget populært sted, men jeg skal lige se, om jeg kan mase mig igennem og få noget af det hellige vand. Okay. FDM Travel har sendt mig på hyggeferie til Alsace, en af de smukkeste regioner i Frankrig. Alt ved Alsace, naturen, byerne og indbyggerne, udstråler en gammeldags charme, som er svær at modstå. På min tur rundt i Alsace vil jeg smage den gode mad og selvfølgelig de berømte Alsace-vine. Jeg vil opleve gæstfriheden, og jeg vil hygge mig i de idylliske byer. Og så vil jeg nyde landskabet både fra jorden og fra luften. Jeg har startet turen i det nordlige Alsace, på toppen af et bjerg, hvor Saint-Odile-klostret er bygget op om kilden med det hellige mirakelvand. Men uanset om man tror på mirakler eller ej, så tror jeg, at et rent, koldt glas vand er en sund start på en tur rundt i Alsace. Fordi Alsace handler nemlig allermest om noget så ikke katolsk som nydelse. Det er god mad, livsglæde, hygge, og det er altid med et godt glas vin til. Fra den hellige kilde i de nordlige Vogeserbjerge kører jeg sydpå af den berømte vinrute. Vinruten snor sig af små veje fra nord til syd, og jeg har tænkt mig at køre turen stille og roligt og bare lade mig friste af alt, hvad Alsace byder på undervejs. Det er 170 km idyl med udsigt til vinranker og til middelalderborge, og så kommer man igennem en lang række usandsynligt charmerende småbyer. Vi er i Katzenthal, og det her det er Klyrs vingård. Og hernede der må man godt bare komme på besøg. Det ligner et hus, hvor der godt kunne være en vinkælder. Vi skal lige finde ud af, hvor vi går ind hen. Bonjour. Bonjour, monsieur. Clément Clyr. Bonjour, monsieur Clyr. Vous allez bien? Is it okay if we come in? Yeah, of course, come in, please. Klyrs vingård er bare en af hundredvis af små gårde langs vinruten, hvor man er velkommen til at tage et kig indenfor og måske få en smagsprøve. Can I see the cellar? Of course, we go into the cellar. Sure, but we need to take some glasses with us. Ah, we go into the cellar. Det lyder farligt. Vi skal have glas med ned i kælderen. If you want Thank to you. Follow me? Yeah, I will. Skål! And in French? Santé. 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 Med et par flasker i bagagen er jeg klar til at erobre resten af Alsace. Se. Der sker et eller andet. Noget af det bedste i Alsace er at lade sig overraske og gøre stop ved små markeder og de lokale festivaler. Der er fest. Jeg er landet midt i en Tarte Flambé festival i den lille by, der hedder Obermorschwihr. Og jeg ved ikke lige helt, hvad det er, jeg skal op og have, men jeg ved, det er meget, meget vigtigt ikke at kalde det en pizza. Den her festival er arrangeret af byens frivillige brandkorps, og brandmændene disker op med en specialitet fra Alsace, Tarte Flambé. You have to tell me about the Tarte Flambé, the ingredients. Yes, la pâte, le fond de tarte, la crème fraîche. Crème fraîche, det kender vi. Avec un mélange, mais ça on peut pas le dire, c'est le secret alsacien. C'est un secret. Ah, okay. Hemmeligheder. Voilà. Il y a des oignons. L'ail. Oignons. Des lardons. Bacon. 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 Et du fromage. Cheese. Excellent. Gratiné. Gratiné. Gratiné avec fromage. Hein? Det er noget andet skønt ved folk i Alsace. Man kan altid komme i snak med dem. Der er ikke hele den der snobbede ting med franskmænd, der ikke vil tale med dig, fordi du ikke kan perfekt skolefransk. Man kan altid forstå hinanden. Champs-Élysées. Au soleil sous la pluie.
à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. I Alsace er der små festivaler overalt, og alle er velkomne. De står ikke alle sammen i guidebøgerne, så det gælder om at holde øje med de hjemmelavede skilte ude på vejene. Når jeg er på ferie, elsker jeg muligheden for at finde ro. I Alsace er der masser af vandreruter, hvor jeg kan nyde bare at gå og glæde mig til at se, hvad der ligger bag den næste bakketop. Langs vinruten finder jeg vinstierne, som bugter sig gennem markerne. Og i bjergene nyder jeg udsigten og går på opdagelse. Selv nogle af de små byer i Alsace har deres egen borg, eller i hvert fald en borgruin. Og det er som om, at franskmændene ikke regner det for noget. Hele den her middelalderfortid, der er ikke entré. Den står bare og forfalder og ser lidt slatten ud. Men jeg kan ikke lade være med at synes, at det er lidt spændende. Guld her. Fed foie gras. Vi skal ikke snakke om, hvordan det bliver lavet. Men det smager simpelthen for godt til, at jeg kan lade det være. Det er altså lidt, det er altså lidt magisk, det her. Og det er bare noget, man kan gøre i Alsace. Der er lige noget, jeg skal se her. Jeg er kommet til byen Ingersheim. Og alle de her små byer i Alsace, de konkurrerer om at blive den vildeste blomsterby. Og hvis jeg prøver at skubbe nogle af blomsterne væk, så kan jeg se, at det er en tostjernet blomsterby, det her. Og to stjerner, det er meget godt. Men det kan gøres meget vildere. Vi er nu nået til Ingersheim. Den ligger lidt syd for Colmar. Helt klart en by, der er med i konkurrencen om at være den mest blomsterfyldte, idylliske, pæne by i hele Alsace. Når man går rundt i en by som Ingersheim, så er det som om, at uanset hvor man kigger hen, så ligner det et postkort. En by som Ingersheim giver mig en fornemmelse af sommer i Tyrol. Og det er ikke så underligt, for Alsace har skiftevis været tysk og fransk flere gange. Og frem til 1918, altså slutningen af 1. verdenskrig, havde Alsace været tysk i 50 år. Så kulturen er en sammensmeltning af tysk og fransk. Man kan også se det på maden hernede. På den ene side har vi fin fransk vin, foie gras. På den anden side har vi fadøl og sauerkraut. Eller choucroute, som man kalder sauerkraut hernede. Og hvis man er rigtig modig, så bestiller man choucroute royale. Wow. Merci, monsieur. Der har vi den. Jeg er en lille smule angstprovokeret over det. Det er alle former for flæsk på en bund af sauerkraut, eller bjerg af sauerkraut. Og fransk mad, tyske portioner. Jeg tror ikke, jeg kommer til at gå sulten i seng. Min rejse er ved at være slut, men jeg har fundet en sidste ekstraordinær oplevelse. Skål løs. Herfra kan du se ned over vinmarkerne, ned over de store skove i bjergene og ned i de små idylliske landsbyer. Man kan se alt, hvad Alsace kan tilbyde. Jeg håber, at du, ligesom jeg, har fået appetit på Alsace. Rigtig, rigtig god rejse.